kaptajn. Vi er snart klar til at begynde at taxi, og så flyver vi tilbage mod Danmark. Vi regner med at lande om cirka 2 timer. Da selve flyvningen skulle forløbe uden problemer. Personligt har jeg mere end 1000 starter og 950 landinger. Jeg ønsker dem en behagelig rejse, og tak. Det er jeres kaptajn fra cockpittet. I er så heldige, at I er med på den sidste flyvning med denne her flyvemaskine. Den skal nemlig skrottes, så det er en helt speciel tur, vi er på. Vi har dog det problem, at vi har fået at vide af vores flyselskab, at flyet er faktisk meget mere værd, hvis vi laver en ret hård landing og totalt skader flyet. Så vi sidder lige herude, mig og First Officer, og finder ud af, hvordan vi vil lave landingen. Vi vender tilbage om cirka en halv times tid. Tak.